Her har jeg filmet, når jeg er på vej op til en af de steder, hvor jeg laver yoga udenfor. Og jeg vil egentlig bruge det til at forklare, hvorfor egentlig yoga udenfor. Og det er egentlig ret enkelt. Det er utrolig mindful. Man får påvirket sine sanser på en helt anden måde her, når man tramper ind i et hegn. Der er en del andre, der har trampet før mig, så buskene lå allerede ned. Og når man breder sit tæppe ud, eller yogamåtte, er kameraføringen ikke den bedste. Men også bare det, når man sætter sig ned i græsset, bliver man bare grounded på en helt anden måde, end hvis man sidder indenfor. Man mærker solen, man mærker vinden, man hører fuglene. Det giver bare nogle helt andre sansindtryk, og det giver en anden grounding i kroppen. Så hvis ikke man har prøvet det nu, så prøv det lige inden sommeren er forbi.